Velkommen til vores onsdagsforedrag, og i aften handler det vist lidt om livsmysteriet. Velkommen til Ole, som jo er vant til at komme her, og så du kender hele proceduren. Så ordet er dit, værsgo. Jo, tak. Og rigtig god aften til alle sammen. Ja, jeg vil gerne holde et foredrag om livsmysteriets løsning, sådan som Martinus har forklaret det. Og det er sådan et ret teoretisk emne, men når det ender med, at jeg holder det her, så er det fordi, at Maria, hun er så glad for tallet 12. Det er jo 12 måneder, og 12 apostler, og 12 er sådan et helligt tal, og det er meget. Så da hun hørte, at Martinus havde lavet livsmysteriets løsning ved at forklare 12 grundfaciter, så synes hun, det var der alle tider, så hun kom direkte og spurgte mig, om jeg ville holde mit foredrag. Og det er altså et symbol, som Martinus har tegnet, og det er så omfattende, så det kan nemt tage en time at gennemgå hele dette symbol. Men jeg vil også sige, at Martinus' forklaring er selvfølgelig sådan meget filosofisk, og så det kan måske sådan godt være lidt tungt, så jeg skal prøve at komme relativt hurtigt igennem den sådan lidt tungere filosofiske del, sådan at man også kan nå frem til, hvad kan vi bruge det til, og hvad gavn kan vi have af det i det daglige liv, og hvilken inspiration kan vi få af det. Så jeg tror, jeg vil gå på med krum hals og prøve at forklare de her 12 grundfaciter. Så det er altså et symbol, hvor vi ser 12 forskellige stjernefelter. Og vi ser så, at til symbolet er der, det er jo sådan en strålende solfigur, men den har altså en baggrund med orange farve. Og i Martinus' symbolteknik, så står den orange farve for dyreriget. Og den står også for den grundenergi, han kalder for tyngdenergi eller eksplosionsenergi. Det er altså den energi, der ligger bag vrede og had og altså al den krig og kamp, der er i dyreriget. Så den orange farve står altså også for det dyriske princip, det dræbende princip, eller den står for det såkaldte mørke eller det såkaldte onde. Og netop, han har netop valgt den orange farve som baggrund for symbolet, fordi han mener, at det er i virkeligheden det moderne menneskes største problem. Hvad er meningen med lidelserne? Hvad er meningen med sygdommen? Altså, kort og godt, hvad er meningen med det onde? Og det synes jeg er en af de helt store ting i Martinus' verdensbillede, at han har retfærdiggjort mørket, han har så sigt forsvaret mørket og vist, at det er nødvendigt, og vist dets position og dets rolle. Og han viser så altså med sine analyser, at det er et ubehageligt gode. Det er meget ubehageligt med det onde og med sygdom og lidelser og kriser, men det har alligevel et gode med sig. Man lærer noget af det. Derfor er det altså alligevel godt nok, selvom det er ubehageligt. Og Martinus har lavet et verdensbillede, hvor han tager evighed, han tager alt med i betragtning. Og set i det store perspektiv, så kan man godt retfærdiggøre mørket. Men det kan man ikke. Hvis man kun tror på, at man har ét liv, så kan man ikke retfærdiggøre mørket. Altså, hvad er meningen med lidelsen? Er der nogen retfærdighed med lidelsen? Og der må man jo sige, at ser man kun på ét liv, så er det jo så uretfærdigt. Hvorfor skal nogle mennesker være syge, og nogle mennesker er raske, og nogle bliver født syge, nogle bliver født i fattige lande, og nogle bliver født handicappede, og nogle kommer ind i rige lande, og de er sunde og raske, og det er ikke nemt at forklare retfærdighed i det, når man kun har ét liv. Og derfor bliver konklusionen jo også af étlivsteorien, at livet er baseret på tilfældigheder og meningsløsheder, og der er ikke nogen retfærdighed i tilværelsen. Men hvis man har et evigt perspektiv, så kan man vise, at alt i livet er kærligt, alt er logisk, og alt er retfærdigt. Og det er selvfølgelig det, vi skal prøve at nå frem til, at selvom det lokalt set kan se ud som om, at livet er grusomt, og der findes for mange grusomheder, så har det alligevel en rolle og en mission. Så derfor har Martinus altså, han har lavet denne orange baggrund, netop fordi, at han har haft det som et meget vigtigt punkt i hele sit værk. Det er altså at forklare meningen med mørket og med det onde. Martinus mener jo også, at verden står over for meget store kriser. Og han mener lige frem, at det vil komme til flere verdenskrige. Måske inden for de næste 100 år vil der komme mindst 2 verdenskrige, hvis det kan gøre det. Og han siger, at 1. og 2. verdenskrig, det var kun begynder symptomer til disse verdenskrige. Og vi synes jo, det er så grusomt og forfærdeligt. Men det, man skal huske på, de kommer kun, fordi det er nødvendigt. Fordi menneskene skal gøre nogle erfaringer, for at de kan udvikle sig frem mod fuldkommenhed. Men der siger han engang sådan, der vil komme til at ligge millioner af liv på jorden. Og mennesker, de vil råbe og skrige til himlen. Hvorfor? Hvorfor skal vi opleve disse krige? Hvorfor skal vi opleve det forfærdelige? Og
der som Martinus siger, jamen det er jo altså forklaret her i hans værker. Og så længe vi har det så godt, så er det ikke ret mange, der er interesseret i Martinus værker. Men han mener altså, at når folk også på det personlige plan kommer ind i et ragnarok, eller når verden kommer ind i et ragnarok, så bliver der simpelthen en efterspørgsel, der bliver en brug for at få forklaret, hvad er meningen med lidelserne, hvad er meningen med mørket, hvad skal det til for? Så kan vi se, at Martinus har tegnet tre sollignende figurer, og de kan i en variant symbolisere, at det her med livet, det er noget, der gør sig gældende i mikrokosmos, og i mellemkosmos, og i makrokosmos. Og livet er i virkeligheden det samme i mikroverdenen, og i vores mellemkosmos, og i makroverdenen. En anden variant forklarer Martinus, at de to inderste kredse her, der er der en jævnbyrdig balance mellem den gule og den grønne farve, og det symboliserer et dobbeltpolet menneske. Martinus mente, at Jesus han var et fuldkomment menneske, han var et dobbeltpolet menneske, han havde den maskuline pol og den feminine pol i balance. Man kan jo ikke sige, at Jesus han var en skørte jæger, og han rendte rundt efter damerne. Han var altså alkærlig, han havde den samme sympati for alle mennesker, han var dobbeltpolet. Så det her skal symbolisere et dobbeltpolet væsen. Men hvis vi kigger på den yderste ring, så kan I godt forestille jer, at det meste af det er grønt, men så er der kun lige sådan en lille gul kant derude, og det skal symbolisere et enpolet væsen. I sin symbolteknik bruger han i øvrigt den grønne farve for den maskuline pol, og den gule for den feminine pol. Så det kunne nok være en ond mand, nej, en enpolet mand. Og det er netop den enpolede struktur, som er årsag til alt det onde i verden. Enpoletheden, den gør, at man har en partisk kærlighed. Man foretrækker et køn frem for et andet køn. Det er aldrig godt, når man foretrækker nogen frem for andre. I hvert fald ikke, hvis det er familieliv. Hvis det er en familie, og der er 3-4 børn, så er det meget uheldigt, hvis det ene barn føler, at forældrene elsker ikke mig, men de elsker de andre. Det er jo dejligt for dem, der bliver elsket, men det er jo meget traumatisk, at de ikke bliver elsket. Og det er det, vi skal nå frem til, en universel kærlighedsevne, så vi har samme sympati for alle mennesker. Og det siger Martinus, det er lidt meget begæret af enpolede mennesker. For i kraft af vores seksuelle struktur som enpolede væsener, så har vi altså en større sympati for det modsatte køn, end for ens eget køn. Men vi er langt fremme i poludviklingen. Alle mennesker der, de har landet pole. Det maskuline er ved at vokse frem i kvinderne, og det feminine er ved at vokse frem i mændene. Og i takt med, at det vokser frem, så bliver vi også mere humane og kærlige. Men der er stadig et stykke vej at gå, før vi er blevet fuldkommende kærlighedsvæsener. Så det er altså den dobbeltpolede struktur. Det er fredens anatomi. Så man har med den anatomi, der skal til for at kunne elske alt og alle. Og er man enpolet, så er man altså partisk. Og det giver sig så udslag i, at der bliver en vis kamp og konkurrence om de skønneste eksemplarer af det modsatte køn. Og så gælder det om, og hvis man ikke bruger den fysiske styrke, så skal man helst være rig og have mange penge og være berømt. Og så det er sammen lidt større chance. Hvis man er rockstjerne eller præsident eller sådan noget, så har man måske større chance i det modsatte køn, end hvis bare man var en fattig mand. Så derfor bliver der altså også en kamp på mange områder for os at tækkes medlemmerne af det modsatte køn. Men så vil jeg så prøve at gennemgå de her 12 grundfaser. Altså Martinus, han skal forklare, hvad er livet for noget, hvad er meningen med livet, og hvad munder det hele ud i. Og jeg kunne selvfølgelig også godt begynde med slutningen. Det er stjernefelt nummer 12, hvor vi ser en strålende sol. Og det viser netop, at alt er sårer godt, og alt er udtryk for kærlighed, og alt er i den skønste orden. Og livet kan ikke være indrettet på nogen tænkelig måde bedre, end den er nu. Men det skal han så prøve at argumentere for, og nu kommer det sådan til at gå lidt i lyntempo i forhold til de mange sider, Martinus har skrevet om det. Men hvis nu man skal til at undersøge livet, hvor skal vi begynde? Så siger Martinus i stjernefelt nummer 1, ja, men vi må jo begynde med det, som eksisterer. Der er jo noget, der eksisterer, og så vil vi starte med at undersøge det. Og her har Martinus brugt 6 farver, og det er hans 6 grundenergier. Det er symbolet på alle de energier, der findes i det skabtes verden. Der er alt, hvad der eksisterer, en kombination af de der 6 grundenergier. Så taler Martinus med den violette farve om en 7. grundenergi, som symboliserer en moderenergi, som styrer og regulerer de andre. Moderenergien, den kan ikke direkte opleve selv, men det er den, der styrer de andre. Han siger også, at det er en umanifesteret energi. Det kan kun kendes ved dens virkninger. Når man kigger igennem vinduet, så kan man godt se, at bladene bevæger sig. Men man kan ikke se vinden. Men man er sikker på, at det blæser, fordi bladene bevæger sig så meget. Og sådan er det så altså også, at energierne her, det er også en slags blade, der bevæger sig. Så der må være en vind bag, eller det er den der moderenergi. Og med den hvide trekant deroppe har Martinus symboliseret det levende væsens evige jeg. Men det stjernefeltet skal symbolisere her, det er, jamen, vi må da kunne få alle med til, at der er noget, som eksisterer.
Selv naturvidenskaben taler om, at summen af energi er konstant. Og det er jo sådan set også energiens videnskabens udgangspunkt. Der er noget, der eksisterer. Energien eksisterer, og summen af energi er konstant. Det er simpelthen bare grundfacit nummer et. Og hvis man så kan gå med på det, så kan vi jo gå et skridt videre i vores undersøgelse af livet. Så det første simple skridt, det er bare, at vi må konstatere, at der er noget, der eksisterer. Energien eksisterer. Og så har han tegnet sådan et timeglas lignende figur her, og indsnævringen her, det skal symbolisere en årsag, og det der er en virkning, og en årsag, og en virkning, og en årsag, og en virkning. Jeg er lidt interesseret i billiardspil, og så ser jeg det i fjernsynet, så støder man jo til en kugle med en vis hastighed, og så rammer den banden under en vis vinkel, og så falder den ud med en anden vinkel, og så rammer den en kugle under en vis vinkel og går videre. Og det kan man alle sammen beregne, fordi det er årsag og virkning, årsag og virkning. Hvorfor står den stol der? Jamen det er fordi, jeg skubbede til den for lidt siden. Og hvorfor står den der nu? Jamen det er fordi, jeg skubbede til den lige nu. Og hvorfor er der lys i? Jamen det er fordi, vi lige tændte på knappen. Altså, der er jo en årsag til alting. Hvis jeg lige pludselig stod med 5 farveblyanter i hånden, så vil jeg sige, jamen han kan jo trylle, eller han har haft dem i ærmet, eller se, han kan materialisere. Man begynder straks at lede efter en årsag. Hvordan kunne det gå til, at han lige pludselig havde 5 blyanter i hånden? De kan jo ikke bare komme af sig selv. Og det nævner jeg bare for, at mennesker er simpelthen så vant til den her tænkning, ikke? Og det er en årsag og en virkning. Det er en årsag til alting. Så, og det mener Martinus altså, at hvis man virkelig studerer energien, så kommer man frem til, at der er en årsag og en virkning. Og det er også grundlag for den materialistiske videnskab, for naturvidenskaben, ikke sandt? Det er jo et af grundsætningerne i den. Det er årsag og virkning. Det er simpelthen en årsag til alt, hvad der kan observeres. Så siger Martinus yderligere, jamen hvis vi nu virkelig kigger i naturen på denne årsags- og virkningskæde, så ser man, at det er udtryk for logik, og det er så her i stjernefelt nummer 3, symboliseret ved det der kors. Martinus han bruger korset som symbol på den fuldkomne skabe evne, altså det er noget fuldkomment. Og han mener, at når man kigger på denne årsags- og virkningskæde, vil det afsløre en logik. Jeg er selv biokemiker. Og det er jo fascinerende at studere cellens kemi. Altså biokemi er kort sagt cellens kemi. Og den er så kompliceret, at man kan fylde en hel væg med flere kvadratmeter kemiske processer, som er logiske og hensigtsmæssige. Det er så fantastisk opbygget. Så der må man virkelig sige, det er fantastisk logisk, ikke sandt? Og der, hvorfor findes det stof der? Jamen det er fordi, det er blevet dannet af det stof. Og hvorfor findes det stof? Jamen det er fordi, det er blevet dannet af det stof. Altså, når man ser den der årsags virkningskæde, så kan man se på den måde, det er skruet sammen på i cellen. Det er utroligt indsigtsmæssigt. Nu er vi været nede for dejligt måltid. Vi propper bare maden ind i munden, og så tænker vi ikke på mere. Men det er helt fantastisk, som den mad, så går det til tarmen, og så går det til leveren, og det bliver sendt ud, og det går ind i cellens stofskifter, og alle celler får energi, og vi får energi, og så videre. Vi tænker ikke på det, men det er fabelagtigt, logisk og hensigtsmæssigt udregnet alt sammen. Så det mener Martinus, det er ikke noget, der er sket ved tilfældighed. Der ligger en logik bag ved det. Og det mener Martinus altså, at ved at studere naturen og livet, så må man komme til den konklusion, der findes en logik. Og så har han så her tegnet i stjernefelt nummer 4 i hele udsnit af vores solsystem. Og her har vi måske Merkur, og det kan godt være jorden, og det, men den der Saturn kan vi i hvert fald kende. Men han, det er et udsnit, og den der hvide, det er måske også en Mælkevej. Men det er nok ikke så meget, det er lige det, der skal være sådan. Det er bare det, at også vores solsystem er utrolig hensigtsmæssigt indrettet. Der er nogle kloge hoveder, der regner ud, hvis jorden havde været lidt tættere på solen, så ville det have været for varmt at leve her. Og hvis jorden havde været lidt længere væk, så var det blevet for koldt. Og hvis ikke lige præcis det havde været 20% ild, men 15 eller 25% ild, så kunne vi heller ikke rigtig leve her. Så han bruger det altså som et symbol på bevidsthed, fordi logik kan ikke være noget, der bare blafrer som blade i vinden. Altså logik kan jo kun være et udslag af, at der er en bevidsthed, en intellektualitet. Så stjernefelt nummer 4 siger altså, at logik, det kan kun være et egenskab hos en bevidsthed. Og så er det så også en bevidsthed, den kan heller ikke bare flyve rundt i verdensrummet. En bevidsthed, den vil altid være knyttet til et levende væsen. Og her har vi så det her stjernekors, eller strålekors, stjernefelt nummer 5, og det er altså symbolet på et levende væsen. Og det er også symbolet på hele det levende univers. De af jer, der har bøger om Martinus og i hvert fald i den gamle indbinding, ser man, at der findes tit dette strålekors på forsiden. Og det er simpelthen et symbol på, at hele verdensalt er et levende væsen. Og også altså, at vi alle andre levende væsener, vi er lavet på den samme måde. Og
Det lyder måske næsten lidt for simpelt, men man tager jo ikke fejl af en skrædder at sætte tøj. Man ved, at det er skrædderen, som er skaberen, og tøjet, der er det skabte produkt. Og så har skrædderen altså haft et talent og en uddannelse, han altså har haft en evne, ikke sandt? Så sådan er det jo faktisk altid, når en ting er skabt. Det er en skaber, som har haft en evne til at producere et skabt værk. Og sådan mener Martinus, sådan er det levende væsen også på en måde tredelt. Selvfølgelig er et levende væsen jo integreret, en helhed, en enhed. Men i analysen, så kan man godt sige, at det levende væsen har noget i sig, som er kommandocentralen. Det er jeget, det er selvet, det er skaberen. Og så har det altså en skabe evne, og det er også i kraft af denne modenergi. Og det er den runde cirkel der, at jeget, det har en skabe evne, og så strålerne der, det er så altså det skabte resultat. Så vi er faktisk selv været med til at skabe vores krop. Så vi har altså et jeg, og det har så altså en overbevidsthed, en åndelig struktur, som har været med til at organisere den fysiske krop. Og det er fælles både for hele verdenslandet og for hver enkelt levende væsen. Og de her fem første trin har jeg lagt mærke til, bruger Martinus flere gange i sine bøger. Han har jo skrevet livets bog i 7 tykke bind, og livets bog bind 2 og livets bog bind 3 har han kaldt for kosmisk kemi. Og der forklarer han altså, hvordan hele det levende væsen er skruet sammen, hvilke energier det bruger og hvordan det fungerer. Han kalder også den kosmiske kemi for en skæbnevidenskab. Hvis man er dygtig kemiker, så kan man gå ind og lave de synteser, man vil i laboratoriet. Og så er det Martinus forklarer, at livet her, det er at sammenligne med et kemisk eksperiment. Ens eget liv, det er et kosmisk kemisk eksperiment. Så det er jo godt, hvis man kan studere kemien lidt, så går det jo ikke så galt i byen. Hvis man ikke aner, hvordan kemikalierne reagerer, så går det jo tit helt galt, og nogle gange eksploderer det. Så ville det jo være godt, hvis man vidste, hvordan tingene reagerer. Og derfor har Martinus lavet hele sit værk, sin kosmologi, og specielt skrevet de her om kosmisk kemi, om skæbnevidenskab, for at folk kan lære at finde ud af, hvordan tingene fungerer. Hvis jeg gør sådan og sådan, så har de konsekvenser, og hvis jeg gør sådan og sådan, har de konsekvenser. Og hvis jeg blander de energier sammen, så bliver det konflikt, og blander dem sammen, så bliver det harmoni og kærlighed. Så der har jeg lavet sådan en skæbnevidenskab, og de her fem første argumenter går han så tit igennem i teksten i lange passager. Men han har også nogle gange et omvendt princip. Han siger, at alle de her ting, som han nu ramser op, det er et fordel for det levende væsen. Hvis nu for eksempel energierne ikke eksisterer, ja, så kunne det ikke være noget levende væsen. Altså, så er det jo plus for det levende væsen, at energierne findes. Hvis ikke der var årsag og virkning, jamen altså, så var livet en mulighed. Hvis nu har vi jo en krop og sanseudrustning. Hvis der måske tilfældige ting, lige pludselig så faldt øjnene ud, eller lige pludselig så forsvandt ørerne bare. Altså, hvis det var helt tilfældigt, så kunne man ikke holde styr på det. Så altså, hvis man må sige, at det er en fordel for det levende væsen, at der findes en årsag og en virkningslov, for ellers så kunne vi ikke eksistere som levende væsen. Hvis ikke det var noget af det hele logik, så var livet også en umulighed. Hvis det ikke var en bevidsthed, så var livet også en umulighed. Ja, uden det levende væsen, så var livet også en umulighed. Men så går vi til stjernefelt nummer 6, og her ser vi så igen en figur, der svarer til det her oppe. Det er et symbol på alt, hvad der eksisterer. Det er de 6 grundenergier. Det er alt, hvad der eksisterer. Så er der moderenergi, og så er der jeget. Det er det levende univers. Og her har vi en hvid trekant, og det er så også et symbol på det levende væsen, som jo er tredelt. Det er jeget, som har en skabe evne, og så er det altså det skabte resultat, det er kroppen. Men det skal symbolisere, livet var umuligt at opleve, hvis man ikke havde det her med jeg og det. Det lyder jo selvfølgelig meget elementært med jeg og det her. Det er sådan oplever vi det alle sammen. Men Martinus forklarer altså, på højere udviklingstrin, når man får kosmisk bevidsthed, så begynder ens egen bevidsthed at spille sammen med Guds bevidsthed. Og man begynder at føle sig et med alle andre levende væsener, og man går ind i højere åndelige tilværelsesplaner, hvor man lever i lange perioder, hvor man føler sig et med alle andre levende væsener. Og hvis man går alt for lang tid i denne følelse af at føle sig et med Gud og føle sig et med alle andre levende væsener, så begynder man at udviske sin individualitetsfølelse. Og den individualitetsfølelse skal faktisk fornyes en gang imellem. Og det bliver den i den fysiske verden. Der bliver man faktisk sat i spængetrøje eller i fængsel. Man bliver faktisk fængslet i en fysisk krop. Man kommer så vidt, at man tror, at man er identisk med sin fysiske krop. Og det kun findes materien, og bevidstheden det er et biprodukt ved materien, så man begynder at føle, at jeg er identisk med min krop, og når den dør, så er det ude med mig. Altså, det er den største adskilthed, man kan føle fra guddommen eller universet. Den største adskilthed, man kan føle fra andre mennesker. Man kan sige, at kulminationen det er faktisk den materialistiske, deprimerede selvmorder. Altså, mere isoleret kan man ikke føle sig,
fra omgivelserne, og længere væk kan man ikke komme fra det guddommelige og det intuitive. Man kan ikke komme dybere ned i materien, end at man tror, at man kan løse problemet ved at gøre selvmord. Så i den fysiske verden, den har mange formål, den fysiske verden er livets skole, men en af de ting, den fysiske verden tjener til, det er, at man får fornyet sin individualitetsfølelse. Der bliver man virkelig gjort opmærksom på, at der er forskel på mig og på det. Der er også nogen, der siger, at små børn og visse dyr, de er omnipotent, altså almægtige. Altså hvis et lille barn vil have bryst med sin mor, så laver det røvl over, at det ikke formelt. Det fatter stadig ikke, at brystet ikke er en del af det selv. Altså det tror simpelthen, at de kan bestemme over alting, ikke sandt? Det er ikke klar over, at det bryst, det tilhører moren og ikke mig. Det tror, at det tilhører hører mig. Og der er der så visse psykologer og biologer, der ligesom kan se, at små børn og primitive dyr, de har faktisk ikke jeg-bevidsthed. De er faktisk ikke rigtig klar over, at jeg er adskilt fra naturen, eller jeg er adskilt fra omgivelserne. Så det er ikke så selvfølgelig i alle tilfælde, at man har denne individualitetsfølelse, jeg og det. Og Martinus, han forklarer så også om livets direkte tale, at på et tidspunkt, så bliver man så klar over, at i virkeligheden findes der kun to levende væsener. Det er mig selv og resten af universet. Men eftersom hele resten af universet er et levende væsen, så bliver enhver livsoplevelse en kommunikation mellem to levende væsener, mellem en selv og livet, eller mellem en selv og den levende guddom, eller det levende univers. Og der peger Martinus på, hvor vigtigt det er at forstå, at intet i livet er tilfældigt. Alt, hvad vi oplever i det daglige liv, det er en direkte tale til os. Og nogle gange går denne tale ud på, at vi skal underholdes, og vi skal opleve kærlighed. Men nogle gange, så går livets direkte tale også ud på, at vi skal undervises og opdrages. Og det er der, hvor vi får modgang og sygdom og besværligheder. Men det er meget vigtigt at opleve, at sygdom og modgang og besværligheder, det er ikke noget tilfældigt. Det er noget, som er godt for mig med henblik på min udvikling. Det er noget, som er nødvendigt for, at jeg kan komme bedre videre i min udvikling. Og det er ikke noget, som er kommet på grund af tilfældigheder. Det er faktisk noget, livet har bestemt, at jeg skal opleve. Og livet er faktisk på min side. Selvom det er ubehageligt, så gør guddommen eller livet det for, at det ikke er vi i Kristus væsen. Altså, hvis vi ikke kunne gøre nogle erfaringer, så kunne vi ikke udvikle os. Og jo mere smertelige erfaringer vi gør, jo mere udvikler vi os. Jo mere smerte vi har følt, jo mere medfølelse får vi. Jo mere vi selv har lidt, jo mere velidenhed får vi. Det er nogle glimrende kvaliteter. Medfølelse og velidenhed, det er det samme som humanitet og kærlighed. Så det er også godt at begynde at se faktisk på, at hele... Jeg tror lige, vi venter, hvis du kan huske dit spørgsmål. Så det er også fantastisk, altså, at livet det ligesom, kan ses som en dialog mellem en selv og det levende univers. Og man kan begynde at forstå, at livet taler til, at det har en besked, så får livet et helt anderledes meningsfuldt indhold. Her går Martinus videre, og her i stjernefelt nummer 7 ser vi så den årsagsløse årsag, eller den første årsag til det hele. Den her timeglaslignende figur i stjernefelt nummer 7 minder jo om den timeglaslignende figur, vi så i stjernefelt nummer 2. Det er altså årsags- og virkningsloven. Det er de spilleregler, der er i den fysiske verden. Vil man spille skak, så skal man også følge skakreglerne. Og i energiernes verden, det skabtes verden, er der nogle spilleregler. Og spillereglen, det er årsag og virkning. Det er egentlig også loven for årsag og virkning, som dybest set er baggrunden for skæbneloven. Det er det samme. Altså, vi kan ikke handle uden at tage konsekvensen af det. Og alt, hvad vi oplever, er en konsekvens af, hvad vi har gjort. Så det er altså virkeligheden altså også skæbneloven, årsags- og virkningsloven. Men, nu kommer lige med det her billiardbord. De der kugler, de kører bare sådan helt mekanisk rundt. Og i den klassiske astronomi, der kører planeterne jo efter sådan en køreplan. Man kan forudse, hvor Venus vil stå om 3017 år, så kan man regne ud, så står den der, og Jupiter vil stå der. Der har man jo altså sådan en love, det er så lovmæssigt, så man kan altså beregne positionerne flere tusind år ud i fremtiden. Så kunne man jo få det indtryk, at livet bare var en mekanisk urværk, altså en robot, at det hele bare kørte efter. Hvis det bare kørte for årsags- og virkningsloven som i den mekaniske fysik, så vil livet jo blive totalt mekanisk. Men det er det jo ikke. Og derfor har Martinus her vist, altså årsags- og virkningsloven, den gælder i det skabtes verden for alle grundenergier. Men her har vi sådan nogle violette stråler. Det er skabeevnen, som viser op til skaberen, som er jeg. Og det vil altså sige, at jeg kan vælge at gøre en ny handling, og så kan det starte en ny årsags- og virkningskæde.
Man kan definere bevidsthed på en kort måde ved at sige, bevidsthed det er evne til at opleve, og det er evne til at handle. Skabe evnen er altså evnen til at opleve og evnen til at handle. Vi har altså en vekselvirkning med omgivelserne, og når energien kommer udefra og går ind til mit jeg, så er det en oplevelse. Og denne oplevelse den gør indtryk, og så fordøjer jeg den, og så bagefter så kan jeg give et udtryk for det indtryk, det har fået. Og når jeg så giver et udtryk, så handler det, så gør det noget, så siger det noget, og så går det ud igen, ikke sandt? Så på vejen, når energierne går ind til jeg, så er det en oplevelse, og når energierne går ud fra jeg, så er det jo altså en handling eller en manifestation. Og der er det så altså, at vi har en fri vilje, vi har et jeg, vi kan selv bestemme, hvordan vi vil reagere på tingene. Og så sætter jeg så en eller anden, så er jeg årsag til, at det kører en virkning i gang. Så kan det jo være, at jeg sparker en anden mand, eller slår ham ned. Jamen så bliver jeg så bare nødt til i løbet af årsags- og virkningsloven selv at tage konsekvenserne af min handling. Og når de så kommer tilbage, så har jeg igen frit. Så det er sådan set et argument for, altså den frie vilje. Jeg har virkelig en fri vilje til at gøre, hvad den vil. Og jeg, det er den første årsag. Det lyder jo meget filosofisk, når man siger, den årsagsløse årsag. Men Martinus, han går jo meget ud af at forklare, at der er nogle ting, som har en begyndelse. En hver ting i det skabtes verden, en stol, har haft en begyndelse, og gulvbrædderne her, og alt, selv min fysiske krop har ofte haft en begyndelse. Alt, hvad der er skabt, har en begyndelse, og det har en afslutning. Men det, som er noget af kernen i Martinus' kosmologi, det er, at han siger, at der findes evige foretagelser. Og det der nemmeste at referere til, det er summen af energi er konstant. Men så er energien jo eksisteret i al evighed. Så kan man spørge, hvorfor eksisterer energien? Det gør den bare. Fordi når den er evig, har den ikke haft en begyndelse. Og når den evig, kan den ikke slutte. Og det er så mærkeligt, at evige ting har ikke nogen begrundelse. De er der bare. Det er jo dårligt i pædagogikken. Nogle gange så siger man til et barn, det må du ikke gøre. Og så spørger barnet, hvorfor må jeg ikke det? Og så siger den voksne, det må du bare ikke. Og så synes man, det er dårlig pædagogik at sige til et barn, det må du bare ikke. Men når man spørger Martinus om livets største problemer, netop om de evige foretagelser, hvorfor eksisterer jeg, hvorfor eksisterer energien, hvorfor eksisterer bevidsthedsfænomen, så får man faktisk svar, det gør det bare. Men det er altså det bedste og det klogeste svar, man kan få på de evige ting. De har altid været, de har den. Og sådan er det så altså, at man har også nogle kosmiske principper, her i X2, eller lad os lige sige, den her tredeling af det levende væsen med skaberen, skabeevnen og det skabte, kalder han også nogle gange for X1, X2 og X3. X1 det er jeg, det er skaberen, X2 det er skabeevnen, og X3 det er det skabte. Og der er det så altså, at hvorfor eksisterer jeg? Hvorfor har jeg et jeg? Det har du bare, det kan du altså bare ikke laves op på. Nogle gange siger man, stop the world, I want to get off. Eller, men det kan man altså bare ikke, og man prøver at gøre selvmord, det nytter ikke noget. Så er der bare kroppen, der forsvinder. Vi har altså et jeg, og det er ikke noget at gøre ved det. Det er der bare. Hvorfor er det der? Jamen det er evigt. Det har altid været der. Og det er den eneste årsag til alting. Herovre i stjernefelt nummer 8 har Martinus igen tegnet en trekant, og den har tre hjørner. Og det er netop denne tredeling af det levende væsen. X1, jeg, X2, skabeevnen, og X3, det skabte. Og det kan man da så altså snakkes meget om, og det er klart, hvis man har en skabeevne og kan skabe noget, jamen det hjælper ikke noget, hvis det ikke er en skaber. Altså hvis skaberen ikke var der, så duttede det ikke. Og hvis vi har en skaber, og noget skabt, men ikke har en evne til at skabe, så kan det jo heller ikke lade sig gøre. Og hvis man har en skaber med en skabeevne, og så ikke har noget at skabe i, så kan det heller ikke lade sig gøre. Og Martinus kører meget rundt i det og forklarer jo så, at man må indse, at et levende væsen kan kun fungere, hvis det er, at jeg, der har en skabeevne, det kan lave noget skabt. For eksempel så siger man jo også, at der er nogen, der tror, at jeg er det samme som bevidstheden, ikke? Altså bevidstheden, vi har vores tanker, men altså, man skal også kunne styre sine tanker. Altså man kan jo styre og kontrollere sine tanker, så er man jo ikke identisk med tankerne. Så er tankerne jo noget, som er kontrol af den, der styrer tankerne, og det er altså jeg, som styrer tankerne. Men jeg skal ikke opholde mig så meget ved disse meget teoretiske analyser. Jeg synes selv, det er det sværeste at forstå i hele Martinus' kosmologi. Og grunden til, at det er så svært, det er, at det kan kun forstås med intuition. Man kommer ud og skal beskæftige sig med nogle emner, som ligger uden for det skabtes verden, men det, som er årsag til det skabtes verden. Og det kan man ikke måle og veje, og man kan ikke forstå det med intelligens. Og Martinus siger, at når han har kunnet lave de analyser, så er det altså på grund af en meget udviklet intuition. Og når man så kæmper med at prøve at forstå de analyser, så er det, hvad jeg kalder det, så er det bodybuilding for intuitionslæbet. Hvis man løfter vægte, sådan noget, så er det jo bodybuilding for det fysiske læbe. Hvis man får meget smerte og lidelse og føler meget, så er det jo bodybuilding for følelseslægemet.
Og hvis man sidder og studerer og logiske ting, så er det jo bodybuilding for intelligenslægemet. Men det her med at prøve at forstå livets love, og prøve at forstå, hvordan livet fungerer, og forstå Guds begrebet, forstå evigheden og uendeligheden osv., når man anstrenger sig lidt for det, så er det bodybuilding for intuitionslægemet. Så Martinus sagde også en gang i et forhold, han kunne anbefale, at man læste lidt i hans bøger hver dag. Det ville være en god stimulans for intuitionsevnen. Men ellers så kommer intuitionen, siger Martinus, også af sig selv. I det øjeblik, man får en veludviklet intelligens, og har udviklet en god følelse, og de kommer med harmoni med hinanden, så begynder intuitionen at komme af sig selv. Man skal altså have en kærlighed og en vis viden eller visdom. Når man har kærlighed og visdom, så begynder intuitionen at få indpas i bevidstheden i form jo af, at man får erkendelser og gode idéer, som man ikke lige kan sige, hvor de kommer fra, men det føles ligesom bare, at man fik en god idé. Her ser vi så en lang række trekanter, inden i hinanden. Det er stjernefelt nummer 9, og det er det, der hedder livsenhedsprincippet. Og han forklarer, at alle levende væsener er opbygget af levende væsener. Jeg kan ikke være opbygget af døde celler, eller død granit, eller sådan noget. Jeg kan kun være levende væsen, fordi jeg er opbygget af levende celler, levende organer. Og organerne kan kun være levende, fordi de er opbygget af levende celler. Og cellerne, de kan kun være opbygget af animalske molekyler. Så begynder det at knibe, når vi går ind i atomer og elektronernes verden. Men Martinus kunne se, at de er altså også levende. Vi kunne heller ikke være levende på den her klode, hvis kloden ikke var levende. Og kloden, den er levende, fordi der er planter, der kan lave fotosyntese, og dyrene kan spise planterne. Det vil sige, at jorden, den ville ikke være levende, hvis ikke det var en sol. Så jordkloden, den lever inde i solsystemet. Så vi lever inde i en levende jordklode, den lever inde i et levende solsystem. Et hvert levende væsen skal være opbygget af levende væsen, men det skal også have et livsrum inden i et levende væsen. Så begyndte det også at behøver solsystemet virkelig at leve inden en galakse for at have et sted at leve? Ja, det gør den altså, men det begynder at blive lidt svindlende på den måde. Men det er jo meget enkelt jo, at det er liv inden i liv inden i liv. Og så kommer vi jo så til det meget interessante til allersidst, at hele universet er et levende væsen ligesom os. Og det vil så også sige, at Martinus har et specielt Guds begreb, hvor Gud er alt, hvad der eksisterer, og alt, hvad der eksisterer, er Gud. Men hvis man går til islam og jødedom og kristendom, så har Gud skabt verden. Gud har skabt universet. Det er Guds skabeværk. Og mennesket er også Guds skabeværk. Så er det jo noget, der er uden for Gud. Fordi det er Gud, der har skabt det. Så er det noget andet, når det er noget andet, der er udenfor. Men altså ifølge Martinus, så er det ikke noget uden for det levende verdensfald. Guddommen er så evig og uendelig, men altså... Og så er det jo så, at guddommen har også et jeg, som har skabt hele universet. Og guddommens jeg, det er sum af alle de enkelte levende væseners jeg. Og hvert væsen har også en skabeevne og skabt sin egen krop, og på den måde er også med til at skabe Guds krop. Det synes jeg også er et interessant perspektiv. Jeg er med til at skabe Guds krop, fordi jeg har været med til at skabe min egen krop, og så har jeg været med til at skabe en lille smule Guds krop. Og sådan er alle levende væsener med til at skabe et lille stykke af Guds krop, ikke sandt? Men det interessante er jo altså, at hele universet, det er for det første en enhed, men det er altså også en helhed. Hvis der findes visse kristne, som synes, at verden er delt i to dele, det er Gud og det er djævlen, og de kæmper mod hinanden, jamen så kan man jo ikke sige, at verden er en enhed. Så helheden, det er Gud og djævlen, men så er det jo ikke en enhed, så er det jo en dialektik eller sådan noget. Men som Martinus ser det, så er altså helheden også en enhed, og det er et levende. Så det er sådan en lidt ny, kan man sige, en ny gudsopfattelse. Det er jo, jeg tror, det er det, man kalder for panteisme også, ikke? Altså at Gud er i naturen, og hele naturen er altså også Guds krop, og hele naturen er også Guds skabeværk. Og så kan også godt anbefale, hvis man er træt og deprimeret og ked af det, at gå ud i naturen. Det er faktisk en udmærket måde at få en god Guds kontakt på. Netop ved at gå i Guds skabeværk og gå alene derude, så kommer man faktisk altså også i kontakt med guddommen. Ellers så kan man jo henvende sig meget direkte til guddommen i form af bøk, men man kommer faktisk også i kontakt med guddommen ved at gå ud i naturen i Guds skabeværk. Det er en del af Guds organisme. Når vi går til stjernefelt nummer 10, så ser I en trekant, det er det levende væsen, og så ser vi her en spiral udenomkring, og det er et symbol på spiralkredsløbet, og det er et meget stort udviklingsafsnit, hvor man kommer til at opleve kulminationen af lys og mørke. Man kommer til at opleve kulminationen af alle kontrastparter, der findes i universet. Og Martinus taler om, at sådan et spiralkredsløb, det har 6 riger. Vi kender jo mineralriget, og planteriget og dyreriget. Og så kommer noget, der hedder det rigtige menneskerige. Og det går over i at blive et åndeligt tilværelsesplan. Og så kommer der et visdomsrige, hvor intelligensen kulminerer i et åndeligt plan. Og det kommer
den guddommelige verden, hvor intuitionsenergien, og der kommer et salighedsrige, hvor vi lever i hukommelsen, og så går vi igen ind i et mineralrige. Kulminationen af lyset er selvfølgelig i de åndelige verdener, og kulminationen af mørket, det er i den fysiske verden. Men Martinus gør i den her forbindelse jo meget ud af at forklare kontrastprincippet. Hvis der ikke er forskel på noget, så kan man ikke opleve noget. Hvis alt er ens, kan man ikke opleve noget. Der skal jo være nogle kontraster, for man kan opleve det. Man kan ikke trykke en bog med hvid sværte på hvidt papir. Så det er kun godt, der er kontraster. Hvis ikke der er kontraster, så er livsoplevelsen en umulighed. Så det er jo en fordel for det levende væsen, at der findes kontraster. Og så er der også det ved det, at man kan faktisk kun opleve på basis af sammenligninger. Hvis man har oplevet en ting, så sammenligner man med det, man har oplevet tidligere. Martinus kaldte det også for livskartoteket. Vi har jo alle sammen, vi har levet i mange liv, og det har altså, alle de erfaringer har jo så samlet sig i et livskartotek. Så hver gang man oplever noget, så bliver det sammenlignet med ens livskartotek. Og det kan jo være, at man har været meget ensom og trist og ked af det. Nu har man det faktisk meget godt, ikke? Hvordan kan jeg vide, at jeg har det meget godt? Jamen det er fordi, jeg har oplevet noget andet. Det kan være, at man har været meget ensom igennem mange år. Så får man en partner eller nogle gode venner. Så glæder man sig i den grad over at have en partner eller have en kæreste. Hvorfor glæder man sig så meget over det? Jamen det er der, fordi man lige har været alene. Jeg kender også nogen, som har haft uregerlige børn og så videre. Så bliver konen endelig skilt, og børnene flytter hjemmefra. Og man synes, hvor er det dog skønt med lidt fred i huset. Nu er manden væk, og børnene væk. Hvad er det dog vidunderligt at være alene? Og så er der andre nogen, så sidder de i deres lejlighed alene og så efter en mand og børn, ikke sandt? Det kan være meget forskelligt. En og samme ting kan opleves af nogen som paradis, og den kan opleves som helvede af andre. Og det er så også ifølge det, Martinus kalder sult- og mættelsesprincippet. Og det er altså, det man er midt af, det vil man jo gerne gøre sig af med. Og det man er sulten efter længes efter, det fremstår jo som lys, ikke? Og få opfyldt sine ønsker og længsler og begær, det er jo nydelse, det er jo glæde. Og hele det evige liv, det er altså baseret på nogle evige principper. Jeg vil gerne fremhæve tre evige principper, som ligesom også giver sådan et skitse over Martinus' verdensbillede. Og de tre principper, det er kontrastprincippet. Altså, hvis det har været meget varmt, så sætter man jo pris på, at det bliver lidt køligere. Og har det været koldt i meget lang tid, så sætter man pris på, at det bliver lidt varmere. Der skal være kontraster. Og man kan ikke vide, at man har det godt, hvis man ikke har haft det dårligt. Så man kan kun opleve ting på basis af en kontrast. Hvis man aldrig har oplevet den ene kontrast, jamen så kan man ikke værdsætte den anden kontrast, og så oplever man det faktisk ikke, så er man ikke bevidst i det. Der er også nogle gange børn, de går og bliver så forkælet, de er slet ikke engang klar over, hvor godt de har det derhjemme. Så kan de komme et år på efterskole, eller komme ud og rejse, eller et eller andet, og så får de en masse problemer. Så opdager de lige pludselig, nej, hvor var det dejligt derhjemme. De anede ikke, hvor godt de havde det, for de har simpelthen ikke oplevet nogle kontraster endnu. Og så lægger man ikke mærke til det. Så kontraster er altså nødvendige. Og det andet, det er så altså sult- og mættelsesprincippet. Lige så snart man er med i en kontrast, så frastøder man den, og så længes man efter en ny. Det er også det, vi bestemmer selv, hvad for nogle energier vi betjener os af. De energier, som vi vil have med, dem frastøder vi. Og de energier, vi gerne vil have, dem tiltrækker vi i kraft af det her princip med sult og mættelse. Og alle kontraster findes i et kredsløb. Der findes døgnets kredsløb med nat og dag. Der findes års kredsløb med sommer og vinter. Og det findes også sådan et livskredsløb med barndom og ungdom og manddom og alderdom og døden. Så et hvert kontrastpar, det vil altid forefindes i et kredsløb, ikke sandt? Så de hører altså ligesom sammen, altså i et hvert kredsløb er der to kontraster. Og vi er alle sammen, alt går i kredsløb. Og så er det altid sådan, vi er på et bestemt sted i kredsløb, uanset hvem man er, så er det et sted i kredsløb, hvor man er mæt af fortiden. Jeg er mæt af det, jeg har oplevet, og så længes efter noget nyt. Og det er jo vidunderligt, at alle ønsker og længsler går i opfyldelse. Det eneste problem er, det er, at de ikke går i opfyldelse i det her liv. Og vi er jo så utålmodige, så gerne vil her nu. Men alligevel så synes jeg, altså, når man kommer ind på evighedstanken og kommer ind på reinkarnationstanken, det er så vidunderligt. Det eneste, der er brug for, det er den tålmodighed. Det ordner sig alt sammen. Og vi får lov til at få alle ønsker og alle længsler opfyldt. Og vi får lov til at få de mest kreative evner, de mest fantastiske evner. Hvis bare vi har lyst til at få dem, så får vi dem også, hvis vi har tålmodighed til gradvis at optræne dem og opøve dem. Og det er så altså livsmysteriets grundfase nummer 10, med at der er kontraster. Men det er da vidunderligt, der er ingen, der hunser med en i livet. Det er ikke sådan, kan du så se at komme ud af dyreriet, nu har du været her længe nok, eller altså, det er en selv, der bestemmer tempoet. Og det, der bestemmer tempoet, det er simpelthen, hvad har jeg lyst til, og hvad har jeg ikke lyst til. Så det er sult og mættelse. Så Martinus siger også, at i det levende væsen, der er indbygget et
evigt urbegær. Hvorfor har vi sådan et urbegær? Det har vi bare. Ellers kunne livet ikke fungere. Livet, det er en evig ting, som fungerer. Og en af elementerne i den struktur, det er, at man har et urbegær. Alle levende væsener, de har en appetit på at opleve noget. Og så kan det så spalte sig ud i specifikke ønsker og specifikke ting, som ikke er lyst til mere. Og i stjernefelt nummer 11 har Martinus igen tegnet en trekant, som er det levende væsen. Og så ser vi her, at man udsender en energi, og der kommer en energi tilbage. Og livet kunne heller ikke fungere, man kunne ikke udvikle sig, hvis ikke man fik en feedback på sine handlinger. Og det er altså skæbneloven, eller karmaloven. Der står jo til og med i Bibelen, at man skal gøre det mod andre, som man vil have, at de skal gøre mod en selv. Der står også, at man kommer til at høste det, man selv har sået. Og i fysikken taler man om Newtons tredje lov, det er loven for aktion og reaktion. Eller man taler om loven om årsag og virkning. Det er faktisk altså også skæbnelov eller karmalov. Martinus mener, at skæbneloven er baseret på en naturlov, på at en energi kan faktisk kun forplante sig eller bevæge sig i en krog bane. Og noget af det nærmeste, man kommer i et naturvidenskabeligt bevis på det, det er jo Einsteins relativitetsteorier. I forbindelse med Big Bang, hvis man skal beskrive universet ud fra de der galaksers flugthastigheder osv., så kan man ikke beskrive det med en almindelig plan geometri. Man er nødt til at bruge Einsteins relativitetsteori. Og det har faktisk den konsekvens, at rummet krummer. Og det betyder så faktisk, at ifølge Einsteins relativitetsteori, så kan en energi ikke forplante sig efter en ret linje. Altså det ser ud som om, at der er noget, der er lige linje og flat. En gang troede man også, at jorden var flad, men det er i virkeligheden krum, ikke sandt. Så når noget ser ud ved at lige, så er det bare fordi, at det er så lille en del af en krumling, at man ikke kan se det. Så det bliver lidt interessant i gang om den forskning i fremtiden faktisk vil. Martinus siger altså, at loven for bevægelse, det er en naturlov. Ingen energi kan gå efter retning, det vil altid gå i en krum bane. Og så argumenterer Martinus også for, at noget totalt dødt, hvordan skal det kunne sætte noget i gang? Det må der være noget drive eller noget energi for at kunne sætte en bevægelse i gang. Derfor kan noget dødt ikke sætte en bevægelse i gang. Det er kun noget levende, som kan sætte en bevægelse i gang. Når det kun kan være noget levende, der kan sætte en bevægelse i gang, og det går i krumme baner, så kommer det tilbage til det levende noget, som har sendt energien ud. Så her har vi altså et jeg, som altså sender en energi ud, og så kommer denne energi tilbage. Og det er altså karmaloven. Men Martinus understreger i den grad, at det er et kærligt princip. Det har intet med straf og hævn at gøre, om man skal tage tilbage. Der findes jo visse primitive opfattelser af karma, at det er straf. Også primitive religioner, som tror, at Gud straffer, at man skal straffes. Men Martinus siger altså, at det er til for, at man skal lære. Og hvis vi skal udvikle os til fuldkommenhed, så skal vi jo lære noget. Og det er så altså livets pædagogik. Og det bliver aldrig værre, end det vi har gjort med andre. Ja, det kan måske være slemt nok, men jeg synes alligevel, at det er da rart nok at tænke på, at det kan aldrig blive værre, end det har gjort. Ikke? Det er også helt urimeligt. Hvis der er nogen der har slået nogle andre mennesker ihjel, så skal du slås ihjel. Jamen jeg har jo ikke gjort noget. Det spiller ingen rolle. Der er jo bare en, der skal slås ihjel. Det skal jo hævnes eller straffes. Altså, eller, jamen, så kunne man da blive meget mere nervøs for at leve, fordi så kunne jeg komme til at opleve ting, som var meget værre, end det jeg selv har gjort. Man kunne selvfølgelig også håbe på, at jeg kunne komme til at opleve ting, der var meget bedre, end jeg selv har gjort. Men det er noget, som følger ganske bestemte kosmiske principper eller evige love. Der er ikke noget at gøre ved det. Men altså, man skal kun være glad for det. Og hvis der er nogen her i forsamlingen, som glødende længes efter udvikling og kommer frem i en personlig udvikling, så pas på. Det kan være, at I tiltrækker nogle problemer. Fordi det er netop ved at skifte bekendtskab med problemer og løse problemerne, at man udvikler sig. Og specielt peger Martinus altså på, at der er nogle mennesker, som er inde i et meget forceret udviklingsforløb. Et meget hurtigt udviklingsforløb. Og det betyder, at man kommer til at opleve meget koncentreret lidelse. Vi er evige væsener, så det er tid nok. Men der er nogle mennesker, som har knoklet i lang, lang tid. Så længes de efter ferie, ikke sandt? Hvis man har løbet meget hurtigt, så trænger man til en pause, og hvis man går og slænger lige så langsomt, så kan man gå i længere tid. Det er dejligt, der kontraster med, hvor hurtigt man kan bevæge sig frem, ikke sandt? Og sådan er der så også faktisk i den humane udvikling. Man kan godt have en meget lykkelig inkarnation, næsten uden problemer. En såkaldt hvileinkarnation, man har næsten ingen problemer. Det er jo vidunderligt og skønt, men man lærer ikke ret meget af det. Man udvikler ikke så meget. Så kan der være andre mennesker, der siger, jamen hele det her liv, det er næsten været spildt. Jeg har bare været syg og haft problemer, jeg har ikke haft noget arbejde, jeg har ikke gjort noget karriere. Det hele er spildt, det er ikke noget som helst, der lykkes for mig. Mit liv er spildt. Men der vil Martinus sige, nej, tværtimod. Man har været inde i et rekordhurtigt udviklingsforløb. Man har altså fået det, der hedder en forceret udvikling. Man har fået så meget smerte og lidelser og problemer, at det har virkelig været en bodybuilding for følelseslægen. Altså
det den humane evne, altså medlidenhedsevnen, og medfølelsen er vokset frem i rekordtempo. Og så kan man jo få et helt andet syn på sine smerter og lidelser, når man begynder at se, at det har en effekt, det har en virkning. Det er så dræbende at tro, at det skyldes tilfældigheder, at det er smerter og lidelser, og at det er nyttesløst. Så er det næsten også kun at gøre selvmord, så er livet ikke til at leve. Men hvis man forstår, at smerter og lidelser er problemer, at det er noget, man selv er årsag til, men at man får det som en hjælp. Skulle det være en hjælp? Jeg skulle have de problemer, sygdom og smerter og lidelser, jeg skulle dø af det. Skulle det være nogen hjælp? Ja, det er det altså. Men så er det Martinus netop siger, det er ubehageligt, men det er alligevel godt. Og det er jo det, der er livskunsten, at begynde at forstå, at det ubehagelige alligevel er et gode. Og derved er jeg så også ved at have bevæget mig frem til stjernefelt nummer 12, som hedder, at alt er såre godt. Og der er det jo så, altså, at Martinus han har analyseret, at alle livsoplevelser kan deles i to grupper, det behagelige og det ubehagelige. Men altså, hvis man ser det hele, det store evige perspektiv, ingen oplevelse er spildt, intet er forgæves, alt har en mening, og der er noget, det er meget ubehageligt, men det er nødvendigt, at der er kontraster. Og jeg kan ikke udvikle mig uden at gøre erfaringer. Og der er det så altså, at det kunsten er at se, at det ubehagelige, det har noget godt ved sig, netop humanitet og kærlighed. Så smerten og lidelsen og problemerne, det giver mennesket den mest guddommelige evne, det kan få. Og det er altså humanitet og kærlighed. Så det, der drejer sig om, det er at begynde at få et andet syn på ens livsoplevelse. Og det, man efterhånden kan træne det op til med dette kosmiske livssyn, det er, at man gradvist kan optræne det, Martinus kalder for en mental suverænitet. Jesus, han var på så højt udviklingstrin, at han havde en mental suverænitet. Det er jo ligegyldigt, hvad man gjorde ved ham, så bliver han ikke deprimeret eller ked af det. Men hvis du kritiserer mig, så bliver jeg ked af det. Og hvis du skiller mig ud, så bliver jeg også lidt ked af det. Og hvis du slår mig, så bliver jeg også ked af det. Så det vil sige, at så er det jer, der bestemmer mit humør. Jeg kan ikke stille noget op. Det er jer, der bestemmer mit humør. Så er man jo meget følsom, ikke? Så er det jo ikke nogen mental suverænitet. Så er der andre, der bestemmer mit humør, ikke? Det er selvfølgelig det udvikling, hvor frem imod, at man skal begynde at have kontrol over sit eget liv. Og man skal gå over til at tage ansvar for sit eget liv. Og så kan de andre sige og gøre, hvad de vil. Men så behandler jeg det, og har bare den konklusion af det, jeg eventuelt kan gøre. Og det skal simpelthen gå så vidt, så selvom man bliver korsfæstet, så kan man altså tage det uden at blive sur eller irriteret. Martinus siger sådan lidt humoristisk om os mennesker. Det var jo lang tid inden, vi kan lade os korsfæste uden at blive irriteret. Vi bliver irriteret over meget mindre ting. Bare det ene, der går ind foran en kø i supermarkedet på posthus, så bliver man irriteret på de andre, eller nogen, der skiller en ud. Det skal ikke ret meget til måske at irritere en, ikke sant? Så det er meget langt. Det er også sjovt, jeg synes, det enkleste at forstå i åndsvidenskaben, det er, at det, man sender ud, det kommer tilbage. Man må høste, som man har sået. Det den energi, man sender ud, kommer tilbage. Det er så enkelt. Men altså, jeg bliver da tit selv irriteret, og så må jeg bare endnu en gang konstatere, du har stadigvæk ikke forstået det. Fordi hvis man har forstået skæbneloven til bunds, vil man aldrig blive irriteret om noget som helst. Man må måske bare sige, nå, det var da interessant at se. Og jeg virkelig sendte det ud, nå jamen, nu er der godt, jeg har oplevet det en gang til. Jeg synes, det er så forfærdeligt, så nu skal jeg håbe om, at jeg holder op med det. Så der er også nogen, der kalder Martinus kosmologi for verdens mest ubehagelige, mest ubekvemme teori. Jeg undrer mig også altid, hvor der kommer så få til Martinus foran her. Men han har jo altså to ting, og det er altså, vi er selv årsag til alle problemer og smerter og lidelser. Og vejen til fuldkommenhed, det går af erfaringsvej. Der var en gang, jeg holdt nogle forhold i Tyskland, så kom der en indisk pige, hun blev meget interesseret i Martinus og læste Kosmos, hun fik småbøger og hæfter og sådan noget. Så efter et halvt år, så kom hun og leverede det hele tilbage. Det er for besværligt det her. Jeg vil ikke gå lidelsernes vej, og så ville hun fortsætte i sin meditationsgruppe i Køling. Det er meget nemmere, fordi så kunne man blive fuldkommen ved at sætte sig ned og meditere. Det var så ubekvemt. Det er da også virkelig meget ubekvemt, altså at man skal tage ansvar for sit eget liv, og man selv er årsag til alle de her forfærdelige ting. Og for at få en total medfølelse med livsevne, så skal man gå erfaringsvej og udvikle det, altså ved simpelthen at opleve det. Så det er jo heller ikke så bekvemt. Men altså, det der er livskunsten, det er at begynde at opleve, at verdensalt er levet, at man taler sammen med Gud. Altså man kan føle, at Gud
Gud er god, ikke sandt? Altså, Martinus, han sagde jo ligefrem, han elskede Gud så inderligt. Og man kan også sige, at jeg elsker livet så inderligt. Næh, det kan være, man har det sådan, når man vågner om morgenen, eller man kommer ind og siger, vågn op, en ny dag truer. Man tænker, hvad kommer der nu af ulykker? Hvad kommer der nu af ubehageligheder? Så har man ikke meget tillid til Gud, eller så har man ikke meget tillid til livet, ikke sandt? Så man kan måske bedre forstå i første omgang, når man siger, at man kan komme til at elske Gud så inderligt, ikke? Men at elske Gud så inderligt, det betyder også, at man elsker livet så inderligt. Og det betyder også, at man elsker alle levende væsener. Det dummeste, man kan gøre i livet, det er at slå på andre og være sur og vred og irriteret på andre og bekæmpe andre. Fordi hvis man slår og banker på andre, så slår og banker man på sig selv. Og man kan også sige, at hvis man slår og banker på andre, så slår og banker man på det levende univers eller guddom. Det vil altså sige, at hvis jeg er i krig med andre, så er jeg i krig med mig selv, og jeg er i krig med guddommen. Og man synes simpelthen bare, at jeg har så ret, og han er så dum, og nu skal vi høre osv. Men det er simpelthen det dummeste, man kan gøre, det er at være sur og vred og være irriteret og være i krig med andre. Man er i krig med sig selv, og man er i krig med Gud, og man er virkelig ikke i krig med de andre. De er også bare brevbærer eller postbude. Når postbude kommer med en regning, så plejer man ikke at fare på ham og sparke ham og skinne en, der slår ham uden at få en regning. Selvom jeg har nogle gange været udsat for, når jeg siger det i min foredrag, at jeg har været postbude til stedet, så vi kender lidt til, hvordan det fungerer. Ikke? Men det, vi så skal prøve at lære, det er at se alle vores medmennesker som budbringere, som postbude. De kommer bare med en besked om noget, som er gjort tidligere. Men det, der altså gør, det er altså, at man kan begynde at føle en helt anderledes glæde ved livet. Fordi man begynder at komme ind på den her oplevelse af, at livet er ikke ondt. Der findes ingen djævel. Det eneste, der findes, det er altså en levende guddom. Og alt, hvad jeg oplever, det er et plus for mig. Men det er ikke behageligt, alt sammen. Men selvom det er ubehageligt, så er det alligevel godt. Og det er det ligesom, at man skal gradvist begynde at opbygge en tillid til livet. Og dermed altså også en tillid til guddom. Og der, hvor Martinus forklarer det her med alt, hvad svarer for, gør han meget ud af at forklare, hvordan man på to forskellige niveauer kan kommunikere med guddommen. Og det ene, det er i sin meditation, det er i sin bøn, og der kan man virkelig træne meget op, at der findes en utrolig magi i bønnen. Man kan bede for selv at få kraft og styrke og energi til at bede sine problemer. Man kan gå i forbøn for andre og bede for andre, og man vil se, altså, der kan ske de mest fantastiske ting. Martinus siger, at bønnen, den har også sine naturlove. Han har skrevet en lille bog, som hedder Bønnens Mysterium. Der viser han faktisk bøn som videnskab. Den har sine spilleregler, og følger man spillereglerne, så kan man kun blive glad. Og går man lidt imod spillereglerne, så, og det er typisk, hvis det er alt for ulogisk, man er for egoistisk. Hvis alle vil have vundet 27 millioner i lotto, så er det ikke penge nok i verden. Eller hvis Danmark vil være fodbold, hvad hedder verdensmester i fodbold, de andre lande vil også, og der er kun ikke selv udenlændende, så kan det ikke lade sig gøre. Så hvis man lige prøver at studere de her regler for bønnen, ikke sandt, så vil man heller aldrig blive skuffet. Og man vil finde ud af, at det er sådan en magi og en styrke i bønnen. Og altså, jo mere man beder, jo mere taler man med guddommen, og jo mere fortrolig bliver man med guddommen eller med livet. Mød man et fremmed menneske, man ikke kender, hvordan bliver man fortrolig med vedkommende? Kommunikation, kommunikation, kommunikation. Jo mere man er sammen, jo bedre venner bliver man, jo mere man snakker sammen, jo mere. Og det er altså også vejen. Og mange kommer til åndsvidenskaben fra en materialistisk synsvinkel. De har ikke noget guds forhold. Men det kan man træne op. Lige så vel som man kan lære at træne op at spille på klaver, så kan man også træne et guds forhold op. Og det kan man blandt andet gøre i sin meditation og sin bøn ved at tale med guddommen. Og man kan tale om alle intime problemer og store og små ting. Og det, der begynder at blive det helt suveræne, det er jo, når man begynder at blive glad for Gud. Og en god ting, det er altså, at man bliver taknemmelig. At man takker for alle de gode ting. Det behøver man jo egentlig ikke at gøre, det her går det godt. Men det er faktisk godt, hvis man lige stopper op en gang imellem og sætter sig ned og mediterer lidt. Og hvis man så begynder at tænke over, nej, hvor har jeg det godt og bliver taknemmelig. Det er noget, der giver kraft, og det giver styrke, og det giver energi. I stedet definerer Martinus livskraft som det samme som glæden ved at være til. Livskraft er det samme som glæden ved at være til. Hvis bare man er glad for at være til, så bliver man sund og rask, altså man får livsmod og livskraft, og altså faktisk energi. Men det helt suveræne er selvfølgelig, hvis man også kan begynde at takke for det ubehagelige, fordi man kan se, at det er noget godt, og det er noget positivt for mig. Så det er altså vældige muligheder i daglig meditation eller bøn, at samtale med livet om disse ting. Men en anden måde at opbygge gudsforholdet på, er det er i den ydre verden. Det jeg taler om her,
det er jo mere i en indre verden, en telepatisk kontakt. Efterhånden bliver det også en meget intuitiv kontakt med guddom, man kan få med sådan en åndelig åre. Men en ting, som er meget vigtig, det er at begynde at se Gud i alt og alle mennesker. Og det er ligesom, lige så snart man bliver irriteret på et andet menneske, så er man irriteret på Gud. Lige så snart man bliver irriteret på et andet menneske, så er man irriteret på livet. Og det er det, der ødelægger livet for os. Jeg har jo også i de her kredse stødt på mange behandlere og terapeuter osv. De siger jo næsten alle sammen, eller 90% af klienterne, de lider af offertænkning. De føler sig uretfærdigt behandlet. Altså, mange mennesker, som er syge, har det dårligt. De bliver forkert behandlet af deres ægtefæller, af systemet osv. Og Martinus siger, at det er den mest almindelige tankefejl i dag. Det er martyriumstanker. Og i første omgang, så dræner den livskraftbatterierne. Man kommer til at lide af unaturlig træthed. Og det skyldes altså negativ tænkning, og det skyldes, at man tror, at det er de andre, som er årsag til dine problemer. Det er altså noget, der kommer fra en selv. Og kan man forstå, at det kommer fra en selv, så forsvinder alt kritik af andre. Jeg selv er meget kritisk person, meget kritisk over for mig selv, og også meget kritisk over for andre. Men jeg tror i det øjeblik, man finder ud af, at de andre kan jo ikke gøre bedre, end de gør. Så begynder man også at holde op med at kritisere sig selv. Og jeg ved ikke, hvad det føles. Jeg tror, det kan være lidt forskelligt. Jeg tror også, hvis der er nogle mennesker, der holder op med at kritisere sig selv, så holder de også op med at kritisere andre. Eller kan man holde op med at kritisere andre, kan man også holde op med at kritisere sig selv. For det der løsningen på det, det er, at vi gør det alle sammen så godt, som vi kan. Vi handler ud fra den erfaringssum, vi har. Vi kan ikke handle ud fra erfaringen, vi ikke har gjort endnu. Vi gør det så godt, som vi kan alle sammen. De andre gør det så godt, og jeg gør det så godt, så det er ingen grund til at være sur og vred. Men det er altså også noget fantastisk, ligesom at føle, at det er Gud, hvert møde med et andet menneske, hvert møde med et dyr, hvert møde ude i naturen, det er et møde med guddommen, og ligesom være bevidst i det. Og så er det måske en, der skælder mig ud og kritiserer lidt. Så tænker man, det var da interessant, det Gud sagde til mig der. Og så er det roser mig lidt. Så tænker man, Gud, tak, det var da pænt, at der roser mig lidt. Men altså, det er tit godt lige at gå et lille skridt bag ved det, folk siger. Fordi hvis Gud skal sige noget til en giraf, så er det nemt at gøre det gennem andre giraffer. Og skal Gud sige noget til en elefant, kan det ske gennem andre elefanter. Og hvis Gud skal sige noget til mennesker, de forstår det meget bedre, hvis det er nogle mennesker. Og hvis det er danskere, der siger noget, så forstår vi sprog helt godt. Men altså, jeg lyder måske lidt kunst, men det er altså Gud, som taler til os gennem andre mennesker. Og det kan man også træne i, hvis man begynder at blive lidt bevidst i det eneste dag, og se, jamen, og hvis man ikke så godt kan lide udtrykke guddom, så kan man jo sige, at det er levende værdsætter livet, ikke sandt? Altså, at det er livet, der taler til mig. Så meningen i hele den fysiske verden, det er altså et udviklingsforløb, hvor mennesket skal skabes i Guds billede efter hans lignelse. Gud er jo almægtig, alkærlig og alvis, ikke sandt? Og det er jo meningen med alt det, vi går igennem, at vi skal blive almægtige og alvis og alkærlige. Og Martinus forklarer så efterhånden, så man bliver mere intuitiv og kærlig, så begynder man også at komme ind på den her bølge, den der taknemmelighed og glæde over for livet. I stedet siger Martinus også, at længere ud i fremtiden, så får folk det så godt, at de begynder at tænke, hvor har jeg det dog godt? Jeg bør jo takke for det. Men hvor skal jeg takke hen? Skal jeg takke ud i en blå luft, eller hvad skal jeg gøre? Og så begynder man måske, at jeg kan jo takke livet. Men det bliver altså helt suverænt, hvis man føler en lykke og en glæde over livet så stærkt, at man bliver nødt til at takke for det, ikke sandt? Og så takker Gud for det, ikke sandt? Så siger Martinus, det er begyndelsen til den kosmiske bevidsthed. Så kan man begynde at få intuitive og kosmiske oplevelser, ikke sandt? For det at få kosmiske oplevelser, det er at få lov til at opleve Guds væsen, at få lov til at opleve Guds bevidsthed. Og det begynder man at gøre, når man selv føler en lykke og en glæde og tilfredshed over livet, ikke sandt? Så er man ved at være på Guds bølgelængde, så det er meget vigtigt at komme ind på. Og så siger Martinus, at i sådan et kosmisk glimt kan man faktisk føle, eller opleve, at alt er så godt. Og han siger lige frem et sted, at vi er kommet til vejs ende i udviklingen, når vi med egne sanser kan opleve, at alt er så godt, som man har sagt her i stjernefelt nummer 12. Tak.